Mads. Ja, det er så. Jeg tror, det hedder... Det står på dem. Hvad helvede til? De Gutos. Sgu da Piratos, din tumpe. Dem der kan lide Piratos. I har fandme en tunge, der kan tåle meget. Men Vi sidder her i teltet, i bøssetaget, der er lyserødt, lilla og hvidt, som kommer fra Aldi, og der er stort set 20 år gammelt. hvad helvede til det slet? Og Sidder med cola. Der er nogle flere om bag ham. klokken den er, hvad er klokken? Det ved jeg ikke. Klokken er... Halv 11, det 12. Men i hvert fald være længere op, og Man fanden kan man se, hvad klokken er, når man sidder og filmer. Kan man gætte? Jo, sådan her. Den er 11:15. når man sådan skider helt vildt. Jeg får en luft, det bliver mega meget luft i maven. Det er ikke særlig rart. Når man er ved sin Og vi har en ekstrem... Vi har en mega nice lampe. Du kan det. Cola. Okay, du kan ikke se det. Som cola. Shit, jeg kan ikke se en skid. Nu skal I lige kigge. Kan du se det nu? Mega awesome. Hans far kom med den. Ham deres far. Ham med svar. Han hedder Jesper Linne, og jeg hedder Mads Stein. Mads Trilledej. What the fuck, nej. Så. Kom en hund og pisser op og teltet. Ja, det gjorde den derovre. Lige der. Hvor jeg ligger. Når man er... Og vi har også lige haft sådan en insektangreb. Ja, og sådan klam skorpion. Lige der. Der er sådan en lille skorpion med sådan ting. Sådan en brøjste ting. Men vi vender tilbage senere. Og hvis du ved, hvad den der... Enten hvad de her, de hedder. Piratos. Nej, fordi jeg tror ikke, de hedder det. Eller hvad den der sådan en lille skorpion-ting, der er sådan også lidt orange. Og så har vi en lille quiz til jer. Hvad er navnet på min sovepose? Hvordan fanden skulle de vide det? I får et lille kig her. Hvad så I det? Jeg ved ikke, Den er blå og rød. Blå, rød og sort. Hvis de gætter det, så får I alle de cola, der er der. Nej. Så får I fucking